1,22. Det er rekorden. Det er noget engang to baner. Hold da kæft, Anders. Jeg har ikke engang taget én bane uden flasker. Min far kan nemt tage 10 baner uden at trække det af. Må jeg komme hjem og se en fars flasker? Vi er travlt, vi skal pakke. Men kan vi ikke nå det alligevel? Nu. Jeg kommer med dig hjem. Det tager kun 2 minutter. Kom nu, Anders. Dit dumme dyr. Jeg har altså ikke tid, okay? Du er med kedelig, du er. Hvorfor fanden må man aldrig komme med hjem til dig? Hallo? Hej skat, det er farmor. Hej. Nå, laver I mad? Ja. Og så skal du snart ud og flyve, hva'? Mhm. Hej, pakke. Ja. Må jeg lige få far? Nej, han er lige nede og købe cigaretter. Nå, det er midt i maden. Ja, men jeg skal. Der er lige nede og købe cigaretter. Så løber jeg igen. Men sig lige til ham, at jeg har ringet, ikke? Ja. Hej, min Mig. Jeg klemmer mine nødder igen. Nej. Jeg falder i søvn over Frank. Er det okay? Ja. Er du sikker? Ja. Jeg har pakket det hele. Er det rigtigt? Ja. Skide godt. Skal du ikke se, hvad der er i posen? En maske. Fedt, mand.
Jeg fik den billigt. Er den fed? Ja. Aldrig der. Altid der. Har vi talt om det mange gange? Mm. Aldrig der. Så kommer der en bølge, så ryger de af, ikke? Så strammer du dem bare der. Må lige se dem ordentligt. Må jeg se her. Har du tænkt dig at rejse om der? Kommer du ikke lige hen? Har du taget din telefon med nogen? Nej. Hvorfor ligger stikket så der? Jeg er trukket ud. Hvorfor? Jeg er pakket. Jeg siger, hvorfor ligger stikket der og trukket ud? Sæt dig ned. Har vi en aftale? Vi har en aftale om, at du ikke tager telefon. Har vi det? Ja. Har vi ikke en aftale? Hå? Godt. Hvem har du snakket med? Lad være med at sidde og lue mig op i hovedgang. Lad være med det der. Når jeg siger, at du ikke skal snakke telefon, så er det ikke for sjov. Nej. De kommer og tager dig, det ved du godt. Så lad være med at sidde og lue. Lad være med det. Hvem har du snakket med? Ikke nogen. Du lyver ikke for mig. Jeg kan ikke ud og rejse med nogen, jeg kan holde en aftale med, det gør jeg ikke. Det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Hvem er det? Min bror. I tager ikke telefonen. Jeg har ringet hele morgenen. Men er vi har travlt, vi har pakket. Og... jeg kom på at sige farvel. Okay. I skal jo snart afsted. Hvis I ikke skal komme for sent. Nej, men vi er i gang. Vi er på vej. Jeg kan godt køre jer derud. Det behøver du ikke, lige klart. Jamen, jeg har jo vognen lige nede. Må vælge den. Hej. Hej. Glæder du dig? Ja. Har du det godt? Ja, jeg har det fint. Du ser træt ud. Kan du huske det hele? Har I solcreme med? Mm. Og pillerne? Har du husket pillerne? Jeg har ikke rørt en dråbe i 2 måneder. Er det du sidder og siger til mig? For jeg har en lægeerklæring på det. Er det du siger? Er du sikker på, at du kan klare det her? Jeg kan jo ikke hjælpe dig, hvis du falder i den gang. De anbringer har min pleje, og det er uden diskussion. Ja, men det er godt. Stop. Jeg har ikke et roligt øjeblik. Stop. Gå for helvede, siger jeg. Jeg er ikke dum. Jeg har forstået det, okay? Farmor, har du nogensinde været i Grækenland? Ja, vi var i Grækenland med din far, da han var 10 år gammel. Din farfar, han blev så syg af at drikke vand. Han brækkede sig hele ugen. Dykkede I dernede? Nej, det var nu ikke så almindeligt dengang. Her har jeg mit telefonnummer. Du skal trykke alle tallene, hvis du vil ringe til mig. Okay. Anders, kom. Vi er travlt. Christian. Pas nu på, ikke? Ha' en god ferie.
Nej. Anders, har du ikke taget mine solbriller med? Jo. Nej, ikke dine. Må jeg låne dine? Hvad? Jeg tror, I skal herover til mig. Hvad hedder I? Vi hedder Lindemann. Lindemann? Christian og Anders Lindemann. Det er her. Godt, hvis du lige vil skrive under her. Hvorfor det? Det er for, at I kan få en nøgle. Nå, skal I ud og dykke? Ja, min far dykker. Nej, det er spændende, hva'? Ja. Godt så. Vent lige lidt. I skal lige have en nøgle. Nøgle. Kom. Prøv, du skal altså ikke gå rundt og sige til alle mulige mennesker, at jeg dykker, hva'? Du er der dykker. Ja, ja, men det rager ikke folk. Du skal ikke gå og snakke om os. Hvad fanden er det? Har du taget torskeren med? Hvorfor? Så vi kan få noget at spise. Ja, vi skal da spise på restaurant, det er sjovt. Ja. Jeg kan se vandet fra lige hernede. Pas på, pas på bilerne. Kom. Kom nu, far. Kom op. Er der godt at dykke her? Ja, ja, for sandt. Det er perfekt. Skal vi ikke have harpunen med ud? Nej, den er vi lige blive. Vi skal lige ud i vandet først, ikke? Kom nu, far. Okay. Der er ikke t-shirt med. Nej. Det er alt for skarpt sådan nu. Den er dobbelt så skarp herude i vandet, ikke? Det ved du godt. Er du klar? Yes. Anders? Hørte du efter, hvad jeg sagde? Hva? Hvis du laver sådan noget pis med mig en gang til, så kommer du ikke med at dykke igen. Er det forstået? Er det? Kan du sige ja? Kraft, jeg må ikke tage hele vejen hernede for at rundt og være nervøs for at kom. Og du kan godt lade være med at være sur. Det er ikke mig, der opfører mig dumt. Forstår du det?
Jeg kan godt fortælle dig, hvis du har tænkt at opføre dig sådan her resten af ferien, så bliver det en meget, meget kort ferie. Har du forstået det? Har du forstået det? Hva? Kan du sige ja? Jeg synes, du skulle tage og svare mig, inden jeg flipper helt ud. Fordi så tager vi bare hjem alle sammen. Og det kan jeg love dig for, at vi gør. Vil du ligge og tænke over det lidt? Har du tænkt dig at opføre dig sådan, spørger jeg om? Kan du sige ja? Hva? Skal du? Det er godt. Åh, der er sæt. Er du sulten? Ja. Er du sulten? Ja. Nå, lad os se, hvad de har. Fita saganaki. Og du bestiller bare lige, hvad du har lyst til, ikke? Du er enig med? Jeg tror, de har pandekager. Mm. Pandekager? Det kan jeg love dig på. Vil du gerne have det? Yes, please. Yes. We would like 2 pancakes for my son, and I would like chicken. Does you have it with French fries? Yes, yes. Okay. Anything else? One more beer, please. Yes. Ta-da! Kan du tage sig græsk? Nej. Det kommer du til. We have no more pancakes. Sorry, we need. No pancakes? No, sorry. Very busy tonight. It's just pancakes here? Yes. Right here? Yes, I know, but it's too busy, so no more pancakes. I'm very sorry. Yeah, but it doesn't say, you haven't have a sign here that says no pancakes, so my son would like some pancakes, so would you please go and ask them to make some? Okay, yes. Thank you. Just gonna offer the pancake. Okay. You want pancakes, sir? Yes, I would like 2 pancakes. Thank you. Sorry, my friend, but we don't have any more. Too late. It's too late. What do you mean? It's too late. It's not too late for the chicken, but it's too late for the pancakes. My son would like some pancakes, so would you please go and tell him that to make some? Sorry, mister. Not possible. You don't understand what I'm saying. I live on this fucking hotel, okay? And I pay a lot of money to live here. And my son, and we have a holiday going on. And he would like some pancakes, so would you please go and ask him to make some? You understand what I'm saying? Mister, will you please leave this video? Yeah, okay. Undskyld. Ja, slap af. Undskyld med det. Det er meget pinligt, det du laver nu der. Kom, vi går. It's very embarrassing what you just did. Can I have one beer, please? Your room number, please. 42. Can I have another one, please? Yes. Kan jeg en cola? Kan jeg gå og hente den til? Nej. Vi danser. Skal vi? Lorte dag. Kom, vi danser. Vi skal pænke gerne. Hey!
Mona, ya fila, gel gel gel, gel gel gel, gel gel gel. Πάμε, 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 απόψε εγώ κι εσύ. Να πιούμε, να την βρούμε κι ας έρθει το πρωί. Έλα, πάμε, πάμε, απόψε εγώ κι εσύ. Μη σε νοιάζει αν έρθει το πρωί. Det er jo ikke din skyld, vel? Må jeg også gå videre, der foregår her? Ja, din dreng har slået sig. Har du slået dig? Nej. Han har ikke slået sig, så hvis du passer dit, så passer jeg mit. Er det i orden? Hvad var det, der skete der? Hå? Hvad var det, der skete der? Har vi en aftale om, at du skal ikke snakke med nogen, har vi det? Hå? Svar mig! Jeg gjorde ikke noget, far. Det var hende. Du kan selv spørge. Du skal ikke snakke om os. Jeg har ikke sagt noget. Og du skal ikke lyve, du skal ikke. Det har jeg jo sagt til dig. Du skal nok. Ja, ja. Okay. Hvad det, du? Ja, jeg har det fint. Hvordan har I det? Er der sket noget? Kan jeg komme hjem til dig? Jamen, det kan du da, Anders. Når I kommer hjem, så... Og blive. Jamen, Anders, det må du da. Men så nemt er det jo bare ikke. Jeg skal nok snakke med far, når I kommer hjem. Jeg kan jo ikke bare lige komme ned og hente dig nu, vel? Du er så langt væk, det forstår du godt, ikke? Jo. Hej, hej. Nej, Anders.